Jamen, grunden til, at Pandasi det kunne jeg komme til, er jo en blanding af min store interesse og hobby inden for madlavning, kombineret med min erfaring inden for e-handel fra et tidligere job, jeg havde. Så for mig var det jo naturligt at kunne starte en anden form for forretning op, hvor jeg kan kombinere en interesse, som jeg er utrolig passioneret omkring, hvor jeg også blandt andet på grund af min asiatiske baggrund har et stort kendskab til de produkter, jeg også sælger. Ideen om at starte et asiatisk supermarked online sker på baggrund af en udfordring, som jeg så hos mine gæster, når de blev inviteret til noget hygge og lækkert asiatisk mad her hjemme hos mig. Jamen, alt er jo godt. Vi hygger og griner og snakker om maden. Der bliver spurgt ind til hvordan maden tilberedes, hvilke ingredienser der er blevet brugt osv. Og så derfra kunne jeg også godt høre, altså de frustrationer, der kom blandt mine gæster. Altså, det er jo sådan nogle spørgsmål, som kunne være de der suppenudler der, som du bruger. De smager bare så godt. Jamen, det er jo aldrig nogen, man ser i Netto eller i Rema 1000. Eller det kunne også være sådan noget med, at jeg bor ikke lige i nærheden af en asiatisk købmand. Så det er også meget begrænset for meget asiatisk mad, jeg kan lave i eget hjem. Og så når man endelig træder ind i de asiatiske supermarkeder, så står det hele i et fremmedsprog, og hvad kan man sige, supporten og rådgivningen til asiatisk mad kan også nogle gange være begrænset, når man står derinde og lidt er alene og sig selv. Så for mig, efter et par hurtige overvejelser, så vidste jeg bare, at jeg skulle i gang. Jeg skulle i gang med at bygge en webshop til glæde for alle madelskere. Jeg synes bare, der mangler en webshop for asiatisk dagligvarer, hvor man kan gå ind og få nogle lækre og autentiske produkter, selvfølgelig med fokus på personlig rådgivning og nogle gode priser.